Hold da kæften for et fyr, hva'? Ej, hvor er han bare blevet sød og farverig. Åh, jeg kan godt lide, når det kommer sådan en ny edit-style som den her. Den er sgu lidt sjov. Nå, det er ikke nogen edit-style, det er jeg gør. Vi skal spille med den nye update simpelthen. Og der er kommet en flare gun i spillet, og så er der vist kommet sådan en portable upgrade bench, som jeg ikke ved, om der er noget værd at bruge overhovedet. Men nu prøver vi. Og så skulle Storm være lavet om. Og bil er der vist ikke endnu. Jeg tror, det er det, der er lige for nu. Og så noget andet vigtigt, faktisk. Det er, at de er begyndt at lave det her. Igen. Limited time game modes. Det er så one shot, som er sammen med lort. Så det er lidt ligegyldigt. Men de har skrevet, at der kommer en masse andre. Så det bliver nok sådan noget solid goal eller sådan ting. Nogle af favoritterne. Cypher måske også. Så ja, det ser vi da frem til. Men ja. Lad os bare komme i gang. Kæft, vi ser søde. So cute! Jeg er jo en Ufix spiller med mig. Han har også lige fået en ny style. True. Vi skal ud og finde en flare gun, ja. Ja, hvor finder man den? Det ved jeg ikke. Jeg går ud fra, at det er sådan noget, altså det er sådan noget utility item på en eller anden måde. Så jeg går ud fra, at det er sådan noget som lamaer, og jeg ved ikke, om de er kister. Og du kører samme umbrella som mig også. Matcher vi? Ja. Og der er den der portable upgrade station. Hvad er det egentlig? Det er vist bare en upgrade station, du kan tage med. Men er det et trapstar? Ja, nej. Jeg ved ikke lige, hvad hans plan var her mere. Oh, det ramte ikke. Da. Holy. Og kan man så... Og så kan man smadre den igen. Det er så lidt item. Ja, det gør det. Så... Hvis man har sådan en upgrade only challenge... Så er det smart. Ellers så ved jeg ikke lige, om det er noget, jeg vil lure rundt. Der er en, der begynder at snipe mig. Kan han da lige lade være? Ja, synes jeg også. Han. Hans mate kommer der. Eller hvad? Ah, flaggeren! What? Har den bare et skud, eller hvad? What the fuck? Er der ikke nogen, der opdager det her? Er du her? Ja, jeg prøver lige. Skal vi sidde godt? Skal vi sidde godt i dag? Ah, okay. Au. Hopper ned. Ja, hvor er han hoppet på mig? Hvad? Hej. Der er også en kæft. Han døde allerede. Wait. A minute. Plejer der altid at være fire skud i en lille charge shotgun? Nej, det skulle være nyt. Okay. Jeg ved ikke, hvor mange der er i guld, faktisk. Der er stadig 5 i mythic. Ja. Yeah. Altså, er der nok også 4 i guld. Kunne man forestille sig. Måske. Altså, man... Vi kunne jo bruge den der nye upgrade station, som egentlig var den gamle upgrade station. Og så... Kunne. Og så lige... Altså, det bliver dyrt, men okay, vi prøver. Jeg mangler 50 brick. Han driver han nok. No skinner. Han er no scoped, han ramt. Falsk. Nice. Nå, drenge, nu får I lov til at se den her i aktion. Ja. Så er den der. Så det er... Men der er også en død. Ja. Det finder vi ud af, når jeg lige har brugt den her. Det er et kæmpe waste af match, det her, men nu gør vi det. Big smart spillet af match. Den har 4 skud. Ja. Men så ved vi jo det, så på den måde er det vel worth. Wait, SMG eller P90 har kun 35 skud nu. Rammer lille match. Jeg tror udenbart ikke, man kan, for der ikke noget tal ved den. Nej. Nej, det kan man ikke. Nu skal så bare den anden ud. Kun holde en, tror jeg. Små bids med den. Kønne, byg en boks. Du har ikke nogen mats. Jeg bygger en boks. Nej. Hvad fuck job at get in med en upgrade station? Ja, præcis. Okay, jeg snyder den... Vent, jeg sætter den ikke på. Snyder den ovenpå. Den er... Nej. Han er... Ja, den gjorde den der. Hvad så med en P90 i guld? Den har også 35 skud. Okay. Og så kan man jo lige... Og det er smart. Så kan jeg lige få en lille hunting. Der ligger lige en... Der er lige en lille bolt. Har du set stormen? Er det anderledes? Nej.
regn, eller så? Ja, prøv at gå ud i stormen, når den kommer. Det bliver du rigtig glad for. Der er to mere her. Jeg har lige lovet om, de stikker. Der er to mere der. Er det også en her? Der er tre? Okay, jeg føler, at spawn rate er sat op. Ja, der er noget ved den ikke. Kan man se det her, eller skal man? Oh ja, det... my god, det er lille. Ja, det er meget lille. Jeg vil snipe en anden. Fuck, jeg kommer. Han launcher igen. Jeg vil snipe i ryggen. Hov, det... Ej, det var jeg ikke havde. Det siger vi ikke sådan nogen. Jeg kommer måske til at kaste en firefly på mig selv, fordi jeg troede, jeg havde en mini i hånden. Der var en upgrade station. Der var ikke noget healing, tror jeg. Oh my god. Jeg har okay, jeg har masser af liv til, men okay, fint nok. Let's do it. Han er dubbi. Ej, der var lidt jeg havde ikke så meget liv, men det er skide godt. Det er bedre flere gun i det game også, ikke? Så havde vi altså fuldt glade. Ja, yeah, true. Og så var det der skin, der bare tiltrækker. Er du... Overlever du? Man skal være så god med at drikke, det er pisse omvandrende bare. Det er faktisk bare, ja. Som jeg skulle til at sige, inden du er ved at dø, det er at det kan være... Bimse! Hej Bimse, det kan være det her skin, der tiltrækker. Nå, der er noget, Fireflies. Ja, den. Sådan, Bimse. Er du der? Ja, jeg er lige... Vi er lige på. Jeg ved lige 6, og så har man styr på, okay, B1, B2, B3, B4. Prøv at lægge ind i lockeret. Er vi ikke enige om, at der er meget mere lys, end der plejer? Altså, ens skin, det lyser. Jo, men det var da også in-game. Jeg tror, de har lavet hele lysningen om. Nå, det kan være. Jamen så hvis du går ind og vælger backblink på, altså, så er det gammelt, så er der ikke noget lys. Nej, det er bare. Er noget specielt? Er noget vi leder efter en flærgun, og den er åbenbart ikke eksisterende, Bimse, så... Er der kommet nyt våben, mand? En anden ting. Jeg blev skudt af den en gang, og så da jeg nakkede ham, så havde han den ikke. Så jeg ved ikke, om den bare har ét skud, eller han brugte alle skuden, eller... Flærgunen tager jeg, det er en flær... Der er en, der har fundet en flærgun, og skyder bare ud i vandet. Hvad laver han? Han skyder for mig. Han skyder for dig. Nå, okay. Åh, den sætter ild! Angreb! Okay, den sætter meget ild. What? Den sætter... Der er helt hold på Bimse, muligvis, så... Jeg har ikke noget dygt med, Åh! Oh. Gå for fan, hej Bimse, der havde jeg ikke en chokke i hånden. Oh my god, den var to. Han waster bare skud nu. Jeg tror, det ligner bare, at han kan reload den. Jamen, hvorfor har jeg nakket, der havde den? Hvorfor droppede han den så ikke? Nej, han havde ikke noget våben. Hvad eneste han havde, og så droppede han ikke noget. Ham er 100% controller. Nej, den røg der. Den røg der. Okay. Kommenter på vores outfit, Bimse. Men jeg har ikke skin. Nej, men derfor kunne du godt sige nogle søde ting om mit skin. Dit? Ja, det ser jo sød, han er. Du kan ikke sige, at han ikke er sød. Så han er farverig. Ja, det er han også, og han er sød. Ja. Ja, du kan. Man kan ikke engang stoppe Bimse for at drikke skjold med den her, den er jo useless. What? Er det Papa Truth, eller hvad? Papa Truth, ja, det kan du godt kalde det. Ja. Han er dø. Nej. Der er en anden op. Der kan jeg sgu ikke sigte, fordi jeg bliver skudt på. Få en flærgun. Oh. 4 skud har den her. Okay, så det er... På den måde er det egentlig bedre end en... hvad hedder den anden? Fireflies. Fireflies. Hvad mener de så er det gode, når man skyder på dem? Hvad er det der? På med. Hvorfor er tankstationer markeret? Vi skal refill. Det kan være, det her noget med min flærgun gør. Nej, jeg ved det ikke. Wait. Vi skal sidde ned i busken. Okay, vi skal dernede. Okay, vi hopper ud og sætter ind til den. Ja, jeg gør det. Boom. Han har ramt den ene her, 10 HP. Nice. Jeg brænder. Sådan der. Okay, what? Fuck. Det er en skaldet. Ja. Jeg ved om hajer så kan have den der også. Fordi de kan... nice. Fordi de kan også have fireflies. Okay, dem der står her i forvejen, dem kan man vist også godt smadre nu og tage med. Af upgrade stations. Alright. Okay. Bare tage dem, og så bare kaste dem væk. Så er der floor loot. Floor. Oh! Den er også i kister! Nice.
Get flared! Flare den! Brænd den! Åh, nu ramte jeg lige mig selv. Hvor er det, der er flere på mig? Det er mig. Var det dig, der flærede mig? Jeg kaster på en ovenover. Det er mig, der kaster den der nu. En i ryggen på. Jeg ramte den ene. Ramte den ene, jeg flærer. Det er ikke, hvad der sker med. Ja, nogen er med min. Åh, shit. Okay, what? De har droppet godt nok. Okay. Jeg ved ikke, hvad der skete så meget. Det er der. Big chest. Flærgården. Wait, der er hvorfor er det 6 skud i den her? Bedre flærgården. Åbenbart. Det var ikke mange, var der en anden. Det var 4, var det? Nej, det var 6. Nå, det var du sagde, det var 4. Han kaster fireflash, tror jeg. Han er ramt 60 med den her. Jeg skal ramme her med den her. Sådan er det bare. Og den rammer han ikke. Det var han nok. Men så er bare det med at komme ud og først ham. Under brænde ihjel. Dodge fire. Det gav jo bare en type. Okay, au! Eliminated opponent med flere gun. Han er cracked, og han bliver tækket af min. Han er... Hvor er han? Åh, shit. Det, jeg er ikke match. Jeg går med bounce på. Ja, jeg har 30 HP, jeg er ikke match. Jeg må da skrive på Twitter, at der er en secret swap, som man kan spawne i nogle bestemte locations. Og den har en 0,0001% chance for at spawne. Den giver dig 100 skjold og kan stack i 3. Okay. Og det stod der ikke, bare specific locations, og den kan ikke spawne i de der food boxes der. Så hvor helt præcis, det har jeg ingen idé. Det stod der ikke noget om. Var der billede? Nej, man så bare, der var en gylden svamp. Okay. Med at holde øjnene åbne. Ja. Var det 0,01? 0,0001, tror jeg. Ja, det bliver ikke i dag. Nej, det gør det ikke. Lad os vide. Noget. Der er en til at raise ham. Han tænker mig op. Angry! Slug on! Han er død. En står og charger her. Okay. Åh, der er brændt. Nå, fuck! Hvordan fanden? Nå, okay. Okay. Nå, ja, der var selvfølgelig hul der. Lad os lige pulse ham ind lidt i kuglen, for jeg tror, der er en lige ved os, eller andet sted. Kom med. Eventuelt skade noget. Got you. Nok en med en nade over syd. Angry! Nice. Bodies. Ej, det er bare en AI, hvem som er ved at dø her. Hvor fuck er han kød? Det er jeg ikke havde. Det er han har 10 HP, ja. Det er... Jeg troede, han var død til at hoppe ned i ham, det var han ikke. Ej? Det ser han ikke, men spavle. Altså de... de er begge to. Nej, 25 HP. Det er sådan her med shotgun. Nej, med parhunden. Domineret! Hvordan fanden ramte det der mig? Han ramte ikke, men... Der kommer en båd! Episk bonefight! Jeg ramte ham! 35 hvid! Ja, jeg rammer lidt mere. Det gør jeg ikke. Han har ud! Kujon! Han er inde i min båd! Det kan gøre også det der. Jeg ramte en mand båd! Jeg tror ikke, de kan lide mig. Der er jeg så lidt fast. Det er lidt akavet. Ja, det er din båd, Vimse. Det var det. Ja, det er det ikke. 65 blod. Jeg tager båden. Okay, jeg sidder bare i den båd der, eller hvad? Jeg sidder her nede. Nej. Der er to. Den anden er ramt 50. Oh my god, det rammer selv i luften med den der. Jeg kommer. Nå. Jeg synes, du skal komme og åbne. Hvad dør jeg nu, eller hvad?
Hvorfor skal jeg det? Og det virker ikke. Ah. Wow. Men der er fint noget guld også. Holy shit! Er der en skar der? Fireflies der. Fuck, der er meget! Det er der simpelthen været grådig. Hvad er det åbner? Han er skaldet. Ah. Kæft, jeg flækker i det game her. Det kan jeg godt mærke. Det er en 0 kill indtil videre. Sådan. Ej, jeg har cracket folk, jeg har bare ikke lige fået det sidste. Jeg har skudt en flere gange for lidt tid siden. Nu er det over. Den eksploderer sådan i luften. Ja, det gør den. Ja, nej, ja. Den er der stadig lidt. Ja, lidt. Den fortsætter. Ja, ja, den tager lille. Åh, oh, nice. Jeg finder lige en anden til mig. Jeg sætter et launcher. En, der bare er laser. Jeg står nærmere i det, okay. En er cracked. Jeg ved ikke, hvad der er for skin. Om 132. Det er lavet sådan her. For fuck. Ja. Der havde jeg ikke lige en. Ja, det er... Ja. Åh, sniped. Ej, der var for meget, det er god. Nå, var de tre sikkert? Så de går nok meget spredt, men det kan godt være. Du plukker mig et. Ah, hvordan er ham der? Nej, ja. Ah, kom igen. Et kill win, så er det. Hanna, hvis du har vundet, så er det været 0 kill win for mig, så shut the fuck up! Møde den der lort, jeg kører det for helvede, det der. Ja.